Hej og velkommen til dagens vlog. Jeg skulle gå tidligt, en halv time tidligere, fordi jeg skal til tandlægen nu. Og egentlig, jeg er ikke så vild med tandlæger. Min er meget sød, men det er sådan, jeg er ikke så lidt vild med det. Så min mor, hun er faktisk altid med, når jeg skal til tandlægen, fordi jeg bare sådan mega angst for tandlæger og læger i det hele taget. Sådan, jeg har sådan lidt... Jeg ved ikke, jeg bliver bange for, at jeg ikke kan sådan stå ved min mening. Sådan, hvis det nu er, at jeg skal bedøves. Sidste gang, der fik jeg lattergas i går, sådan, fordi jeg ikke ville have den nål i nærheden af min mund. Men jeg er bare sådan lidt bange for, hvis det sker igen. Altså sådan, hvis jeg skal bedøves igen, fordi jeg skal have lavet et hul eller noget. Så er jeg bange for, at hvis sådan, jeg er alene, så får jeg ikke lov til at få min vilje og få lattergas. Og så skal jeg have en nål sat ind i min mund, og så bare stukket ind, ikke? Jeg er heller ikke særlig glad for nål. Jeg har også mega ondt i foden. Vi har lige haft idræt. Næsten lige i hvert fald. Og det er faktisk ved at være længe siden, at vi har haft det. Så jeg har virkelig ondt i foden. Men det skulle bare gås væk. Så ja, vi ses senere. Og nu har jeg sgu været til tandlægen, og det var sgu fint nu. Shit, man. Fint, okay. Tandlægen sagde, at bare lige var de her to tænder her ved siden af fortænderne, som der bare lige skulle være lidt mere børstning ved. Og så har jeg faktisk klaret den rigtig, rigtig godt. Det er et år siden sidst jeg var der, åbenbart. Og havde jeg helt vildt meget tandkødsbetændelse. Nu har jeg intet. Og det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig godt klaret. Så det er en klapsalve her til Sepp. Men altså, som jeg sagde før, så har jeg den sygeste angst for både læger, læger, alt det der, ikke også? Og nåle, og altså... Og det er altså derfor, at jeg bliver nødt til at have nogen med mig, hver gang jeg tager sådan nogle steder hen. Jeg kan ikke tage til lægen alene, jeg kan ikke tage til tandlægen alene. For det kan jeg ikke, fordi så bliver jeg så fucking bange for, som jeg sagde før, at jeg ikke kan holde ved min mening og bare holde fast i det der med, at det er sådan her, det kommer til at forløbe, fordi jeg kan ikke gøre det andet. Men i hvert fald, jeg synes, Mathias og jeg, vi var live i går på sådan en gruppe, der hedder For Nye Venner på Snapchat og sådan, ikke også? Og det var mega sjovt. Altså, det var seriøst hyldende morsomt. Og så er der jo den der app, der hedder Lively, som jeg prøver at tjekke ud, hvor man jo kan gå live. Og altså, folk de så rigtig godt imod vores der, på den der gruppe der. Så hvis man kan begynde at lave et eller andet på Lively der, sådan et mærkeligt live show, hvor vi bare fucker rundt, ikke også? Både mig og Mathias. Det skal jeg lige have snakket med ham om. Men det kunne faktisk være fedt nok. Jeg skal lige have tjekket den der app ud. Jeg ved ikke lige, om det er bare sådan nogle små piger, ligesom Musical.ly, hvor det var sådan kun er sådan små piger fra 9, 8, 12 år, til 13 år, som der bruger det. Men altså, det er jo også en målgruppe at gå efter, hvis det er. Så ja, vi ses i hvert fald senere. Okay, så boys and girls. Det var virkelig mærkeligt. Nå, jeg har lige spist, og før det, der så jeg noget, hvad kan man kalde det, noget undervisning kinda fra Nordic Screens, som er vores overnetværk, med vores kanalansvarlige, netværksansvarlige for Danmark her, og en anden, som er en del af Nordic Open hedder det, en nordmand. Og der lærte vi lidt om, hvordan vi skulle gøre henhold til at komme mere frem sådan, på søgemaskinen og sådan. Shit, man, jeg snottede. Det er vildt. Nå, men i hvert fald, jeg har tænkt mig at gå live på en Facebook nu, fordi det synes jeg faktisk er mega grineren. Jeg får altid sådan, jeg har fået flere nye bekendtskaber. Ikke så mange, vel, men jeg har fået et barn, som
Men det, jeg synes faktisk, det er mega sjovt, at folk det bare de ser, hvad jeg laver. Jeg sidder bare og snakker til dem, og så skriver de nogle kommentarer. Øhm, men det er fucking sjovt, og så har jeg lavet en playlist til det, så de ikke skal sidde og kede sig mega meget, bare mega fucking lonely. Okay, folkens, jeg slutter af nu. Jeg har spillet rigtig længe med Mathias, altså min smat her. Nu skulle jeg altså lukke ned, og jeg skulle lige åbne Bambi her. Så jeg slutter af. Klokken mange skal jeg redigere. Yes, så tusind tak, fordi I så med i dag, og så ses vi så bare i morgen. Hej.